Jeg ved ikke så meget om at vinde på bets, men altså, det er helt klart, det målet er, ikke? Altså, det er næsten kriminelt, som du kan høre. Altså, dagen går i gang, når også 4 på det synes jeg er meget højt sat. Kicks, picks, redemption time, Kick. Det gik jo ikke helt, som vi havde håbet på sidst. Jeg mener altså, jeg var 1 for 6. Var du 1 for 6? Jeg havde Forinho og Benevejs. Glad for Rinjo og Benevejs. Den havde jeg altså. Det er rigtigt, ja. Det er faktisk rigtigt. Men altså, det ved jeg ikke. De kære mennesker i vores comments der, jeg ved ikke, hvad de ikke lige har fået tjekket the tape. Det er faktisk rigtigt, ja. 1 for 6. Ja, det samme som mod Anna Rigsgaard. Ja, præcis. 1 for 6. Ja, puha. Vi skal snakke om DBF 500 i Odense, ja, som bliver spillet på søndag, Danny. En fuldstændig vanvittig stærkt DBF 500. Nu får vi lov til at se det her nye par. Vi får lov til at se Emil Lille og Malte Nielsen spille sammen. Vi har set dem spille sammen en gang før. Noget, jeg glæder mig rigtig meget til. Emil Ockels, den lokale favorit, sammen med William Søby. Endelig får William Søby en landsholdskalibermarker. Brors er en rigtig god spiller, bevares, men nu får han lov til at være med på en helt stor scene. Og så har vi altså Mads Elholm, som efter sigende er tilbage. Han havde nogle små problemer med hjertet, spiller ikke DM. Spiller sammen med The Cobra, Forinho. Potentielt set en finalekamp imod Emil Lilleøre og Malte Nielsen. En lille grudge match. Men Kick, what's the tale of the tape? Hvad har du til os? Har du noget lækkert? Vi starter ud, Danny. Jeg har fået tilsendt de her bets her, inden de kommer op. Så når I ser det her, så er oddsene stadig ikke kommet op. Så vi har fået dem på forhånd. Det er ret god lige over. Det er ret god lige over. En hver gamblers drøm, ja, det er fantastisk. Og ja. Jeg har også taget det officielle jakkesæt på og gambler her i dag. Ja, så. Den officielle sweatsuit, sweat uniform. Ja. Vi kan tage den første. Jeg tror, de får det på skærmen også. Elholm Forinho mod Thor og Carlos Zamora. 1-0-6 på Elholm Forinho. Ja. Altså, under normale omstændigheder vil jeg jo sige, det var en tæt på en walkover for Forinho og Elholm. Men jeg er en lille smule nervøs for det faktum, at han har været ude. Jeg gætter på, at han ikke har spillet meget siden da. Hvis det havde været i Holstebro, så tænker jeg, at han har ikke kørt op uden at være 100%. Nej. Men det er i hans baghave, det er paddleboxen, det er hans hjemmebane. Så stiller han op på 85-90%. Ja, det kunne han godt finde på. Så umiddelbart 1-0-6. Jeg vil sgu nok holde mig fra den, Danny. Ja, det tænker jeg også. Jeg skulle lige til at sige, jeg håber ikke, det er det, du har til os den her gang. Fordi så føler jeg i hvert fald, det er en regulær 1-stjerne, vi har. Næste kamp. Emil Lilleøre, Malte Nielsen mod Ockels og Søby. Fed første runde. Det er en rigtig, rigtig fed første runde. Wow, jeg glæder mig til at se den. Altså, jeg har siddet med nogle kammerater og snakket om det sådan lidt. Vi havde en trevejs chatgruppe, hvor vi snakkede om, hvad den skulle give. Der blev meldt Malte og Lilleøre 1,35 til 1,40. Og den skal spille, de er så venlige og åbne den til 1,42, som jeg nok godt kunne se mig selv lige hyggebet lidt på. Okay. Lige sådan en lille hygge. Ja. En lille 2 uniter. Lige for at starte det ud, ikke? Lille 2 unit. Hvor mange stjerner vil du give det her bet? Jamen, det er 2 ud af 5 stjerner. 2 ud af 5 stjerner, 2 units. Ja. Ja, en lille hygge. Ja, bare sådan en lille hygge, ikke? Okay. Altså, hvis jeg skal sætte det på spidsen, så må jeg indrømme, jeg føler, den er tæt. Faktisk mere tæt, end man måske lige skulle tro. Jeg er med på. Malte Nielsen ser fantastisk ud, og Lilleøre er også en glimrende spiller. William Søby, jeg tror ikke, man skal undervurdere ham. Jeg føler kollektivt set, at de faktisk nærmest lige så stærke på smagen, William Søby og Emil Ockels. Virkelig også hårdt slående. Og vi har altså den lokale favorit, Emil Ockels, kommer til at spille på centerkort i boksen. Der kommer til at være ild på. Jeg kan love dig for, de der tilskuere der. Og det er måske det mest provokerende til publikum, der er i Danmark. Ja. Philip Brachmann og Mads Wernegaard, de møder Julius Fuglsang og Marius Schütz. Er det ham, de kalder for Wernegoat? Det er The Wernegoat. Wernegoat. Den har jeg også snakket med venner om. Ja. Der blev meldt alt for 2,40 til odds 3 op, som er et starting point på, hvor oddset skulle åbne. Men danske spiller valgte at åbne den i odds 3,15. Og det er direkte til 4 units herfra. 4 units? 4 stjerner. 4 stjerner og 4 units. Altså. Ja, tak. Units og stjerner er det samme her. 4 stjerner på den, odds 3,15. Philip Drachmann, han pendler frem og tilbage til Cerrado nede i Spanien. Ja. Altså, han har virkelig været på en heater i form af de der DBF 200, vundet en del her det sidste halve år. En finale i DBF 500 Djursland, du var selv op og se den. Og spillet med Wernegaard, Skram, Jonas Bille, som vandt DBF 400 til DM. Ja. Det er den her type makker, han vælger, ikke? Ja. Og så har vi på den anden side Julius og hans makker Wernegaard kender vi alle sammen. Han vandt selv samme DBF 500 i Djursland. Modstanderen, Julius Fuglsang, Marius Schütz, jeg ser dem nogenlunde sådan alle sammen cirka lige gode. Ja. Altså måske Philip som det svage punkt, uden at være klar 4 på banen, uden at Wernegaard han bare kan tage North Face jakken på, ikke? Altså jeg tror at danske spillere undervurderer
Philip Drachmann især en lille smule her. Ja, men du ser det ikke som en fordel. Nu så vi Fuglsang og slå Fransen og, hvad kan man sige, og Fagerfeldt til DM, var faktisk i 3 sæt med Lilleør og Ferrinho også. Du ser det ikke som en fordel, at de er så sammenspillet? Jo, det gør jeg, men jeg vil sige, den Fransen-Fagerfeldt-kamp der jeg sad og så den, der tænkte jeg, Fagerfeldt, han er ikke ved sin fulde 5. Nej. Altså, den skal de simpelthen vinde. Og jeg havde, altså, det er jo, når man ser kampen, ikke, så kan man konkludere det, at han er ikke klar, og hvis han ikke er det, så vinder han ikke den kamp. Nej. Og hvis han er 100% klar, who knows, men det var han ikke. Og det kan også godt være, hvis danske spil bare sådan nogle box-score-checkers, de bare sidder og kigger resultater igennem, uden rent faktisk at vide, hvad der er sket på banen. Det er måske der, værdien kommer. Check. Og så er det sidste. Skal igennem. Ja. Vi har ikke fået odds på damekampene, så det kan I ikke få. Men vinderspillet, altså, Danny, det kan så godt være, at Mads Elholm, om han er på 85-100%. Han spiller sammen med Nicolai Ferrinho. Ja. Jeg går ud fra, at de ikke spiller, hvis... Altså, Nicolai Ferrinho, han var også skadet til det. Nej, ja. Men odds 4 på, de vinder. Hvor synes jeg, det er forholdsvis let vej til finalen. Ja, den kan jeg sgu ikke komme udenom. Altså, prøv at høre, de ligger i den nederste del af drawen. Ja. De har en nem første runde kontra... man kan jo sige, i princippet kan det være, at Malte og Lilleør, som jo er favoritterne, kan vi se her, at de ryger i første runde. Fordi de har ligesom den her rigtig svære første runde. Hvis de får Ockels og Søby i finalen, så har jeg dem Elholm og Ferrinho som favoritter any day. Ja. Altså, der kan du snakke om, der er jo også, det er jo neutralt i forhold til publikum der. Ja. Der er jo 2 paddleboxen-mand med. Så, Danny, jeg har lyst til at gå højt her. Ej, det bliver endnu en 4-stjernes. Er det kun 4 stjerner? Det bliver kun 4 stjerner. Jeg sad og tænkte 5. Kan vi lave 4,5? Vi laver 4,5. 4,5. Odds 4, det bliver Ferrinho, Mads Elholm til at vinde turneringen. Ja, for en gang skulle jeg fuldstændig enig med dig. Jeg synes, at da jeg sad og kiggede på oddsene, dem vi havde fået tilsendt, så var det ikke fordi, jeg så utrolig meget værdi i nogle af dem. Jeg synes egentlig, de var sat relativt passende, mange af dem. Det var da ekstremt. Hold da kæft, jeg blev bange, mand. Yep. Altså, det er næsten kriminelt, som du kan høre. Altså, dagen går i gang, når også 4 på det synes jeg er meget højt sat. Og klokken den var 12, vi blev afbrudt af sirenerne, der blev testet. Der er heldigvis ikke noget luftangreb i gang i Danmark lige nu, men en eksplosiv potentiel 4,5 unit på Elholm og Ferrinho. Jeg synes jo, de så fantastisk ud. Slog Niels og Esben for ikke så lang tid siden. Jeg synes, Nicolai Ferrinho har været vanvittigt godt kørende. Forhåbentlig er hans arm okay. Jeg har set den været tapet op. Elholm har haft lidt hjerteproblemer. Forhåbentlig han er også okay. 2 fantastiske spillere. For mig. Jeg føler, de har noget, der minder om 50% chance for at vinde turneringen. Danny, hvor kan man se turneringen hen? Man kan se turneringen på Paddlestream. Det kan man. Vores helt egen Kim Poulsen, make streaming free igen. Det er måden at komme ud til folk på. Jeg tænker, der kommer til at være mange seere på det her. Det kunne godt være. Især hvis vi lige kan få lidt lir på, nu når med lidt bets, ikke? Det hjælper lidt. Altså, lige til at kilde lidt ved at se sin første rundekamp. Ja, og igen, husk at spille ansvarligt derude. Som Kik siger, de bedste bets er dem, hvor det er en eller anden form for biografbillet, man betaler for. Man betaler egentlig for at få lidt action, og hvis man så også lige vinder lidt, så er der til lidt popcorn og lidt sodavand, så er det jo sådan set bare perfekt. Jeg ved ikke så meget om at vinde på bets, men altså det er helt klart det målet er, ikke? Og, vi siger tak for denne gang, og jeg håber, at de vil se med. Ja, tak. Jamen, i fremtiden. Husk at like og subscribe. Lige slide ned i comments, hvis der er noget andet, I gerne vil se. Vi pt. arbejder ved med at udvide ugens format, så der kommer flere videoer og flere forskellige arenaer. Tusind tak, fordi I ser med. Vi høres ved.